Hej igen YouTube. Sidste afsnit, der døde vi lige her til sidst. Vi har nogle pinde. Nej, det har vi ikke. Okay, jeg tager lige min træhakke her. Jeg har 3 sten der i, det ved jeg godt. Men jeg vil lige gå ud og gøre noget nu. Monster. 2 skeletter. Det kunne godt være det første, om jeg skulle gøre det, var at gøre sådan her. Og så lige tage det. Så bygger vi kraften bare den der pickaxe der. Ja. Så går vi lige ind, bygger et sværd og en pickaxe. Og så det første vi gør, det er, at vi nakker de der skeletter, der står der. Det andet vi gør, det er, at vi går ud og får fjernet det der failsten. Og det tredje vi gør, det er, at vi hakker noget mere sten til mit hus. Eller rettere sagt mig og Melanies hus. Prøv lige at vente. Fuck de penge. Der. Skal jeg lige have de penge der igen. Sådan der. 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 Så gør vi lige. Okay, så lægger vi også lige den her træpickaxe i. Den er faktisk rimelig meget værd. En træpickaxe i Skyblock, fordi den skal man, sådan en skal man altid have i kisten. Skal man altid have klar. Fucked up. Det er en skelet der. Oh shit! Det der, det var så ikke det eneste skelet der. Satan! Fucker det! Ud! Jeg har ikke brug for en plade. Dø! Yes. For satan! Der røg den, og så næste der ryger. Det er det der! Og ikke mig! Lover det! Godt. Den havde nogle boner, den fik jeg. Yes. Den ene, den havde så ikke nogen boner. Der var skelet der. Jeg går ud. Kom her, lille skelet. Kom her. Kom her. Kom her, ja du. Lol. Der er en skyblock der. Nå. Kom nu, kom nu, kom nu. Kom her. Fucker det. Fucker det. Ud med dig. Jeg gider sgu ikke have dig til at gå rundt og spræller. Okay, jeg får ikke med. Okay, jeg får lige. Endnu skelet. Hvad sker der for alle de skeletter her? Det er jo hvad vi har brug for, men okay, der står store creepers. Fucker det! Og så springer du bare. Ja, det var godt nok. Gunpowder. Det hele. Det kører jo bare det her. Yes, yes. Og så var det fail. Der vi skulle ud og fjerne. Jeg hader virkelig, når jeg fejler. Fucking nederen. Se, der er en skyblock derude. Ja. Se det. Ja. Undskyld, hvis det lige larmede der, men er det solen, der er ved at stå op der? Så. Det skal ved at blive morgen. Jeg vil lige prøve at se. Yes!
Ej. Ej. Nej. Se op. Et. Yeah. Yes. Noget fandme jeg godt. Nu gør jeg lige sådan her. Og så har det også bare vokset det der fucking træ. Jeg har brugt så mange boner på det. Jeg ved det. Jeg ved snart ikke, hvad tallet er. Prøv at se. Det træ der. Det er verdens mest irriterende træ. Gå lige ud og sætte den her. Da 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 Monsters, der er sgu nok et eller to. Nå. Fuck det. Lige nu så har vi et byggeprojekt, som vi nok helst skal lave platformen færdig på. Og det skal være i det her afsnit. Så. Og vi har allerede brugt rigtig lang tid på at stå og hakke sten. Eller var det i sidste afsnit? Nej, det var det så ikke. Tror jeg ikke, nej. Nej, det var det ikke. Så. Vi må bare op på hesten igen og få hakket en masse nye sten. Sæt, det var til på. Men det er kun måske, at Melanie hun sådan kommer ind i dag, fordi jeg har sagt det til hende dernede. Ja, hendes navn er Melanie. Der er de fleste, der nok ser det her. Det er nok dem fra min klasse. Ja. Nå. Så de fleste ved nok godt, at det hendes navn, det er Melanie. Tror jeg. Ja. Jamen Jakob, kan hun finde ud af Minecraft? Ja, hun kan godt lidt. Hun er ikke for god til det. Det er mig, der sådan skaffer hende kode og sådan noget. Jeg er i gang med at lære hende det, sådan. Og så skal vi nok lave lidt let's play sammen og sådan noget, når det er, at hun er blevet en helt pro. Og hun skal nok komme med i nogle flere episoder, hvis der er måske. Det ved jeg ikke lige. Det er, hvis hun sådan kommer på Skype, mens jeg optager eller sådan noget. Så kan godt være, at jeg lige vil lave en episode med hende. Shit. Det er jo... Der.